Yes. Fik min toiletpause. Men ikke færdig med det der jakke her. Blev der ikke færdig. Jeg er herude med min rygsæk. Men jeg må gå min rygsæk igennem en gang. På køb. Men den er så blevet opgraderet. Der er kommet en vindjakke ned i. Jeg skal lige have de der plastikposer. Så derfor vil jeg meget gerne med at have min rygsæk med mig, når jeg går. Fordi jeg har lidt skiftetøj og ting og sager. Så ender jeg inde i København og sådan. Så har jeg så taget sådan en hvid 3X-large, så taget ud. Så ligger så en 3X-large t-shirt i. Den er nok lidt på stormen, så kan jeg da i hvert fald passe den. Så er kommet en vindjakke ned i nu. Så, men der ligger ikke, der er ikke nogen lange bukser. Der er heller ikke nogen sko. Der er heller ikke nogen sovepose i. Det er en god idé at få fat i sådan en tynd, tynd dun sovepose, man kunne have liggende ned i. Den her bluse, hvor det er 3X-large, det hører til. Jeg har en kasse med 3X-large t-shirt. Og jeg fik sat to bluser fra et eller andet sted. Og jeg tror, den kasse 3X-large t-shirt, må jeg bare lige lægge den her. Når der ligger de to bluser, fik jeg taget frem. Den heller ikke skal ligge der. To gode bluser, men det fylder jeg så meget. Det vil jeg ikke lige putte ned i rygsæk. Det fylder meget så. Så nu ved jeg ikke, hvor det skal ligge hen. Nu vil jeg bare lægge morgen på. Så der står tasker her, så det er sådan nogle, jeg er cykeltræner med, fordi når man cykeltræner, så bliver man helt drivvåd på ryggen, så bruger jeg ikke det, fordi så stinker det sved, hvis man cykler. En rygsæk har været drivvåd sved. Så man er kommet en billig vindjakke ned i, og kommet to par underbukser, faktisk et pas, der ligger ned i. Der ligger også underbuks og sokker. Lægger en t-shirt og shorts. Så det er bare ikke så meget at have shorts midt om vinteren og så. Så men jeg har også, der ligger der. Ligger et par lange Nike. Lå her engang. Gør det så ikke nu. Det var nogle af de der underbukser, er nok for store. Jeg skal lige kigge dem igennem en dag. Og jeg havde et par Nike shorts ligger et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Jeg ved ikke, hvor jeg har mine ting. Nej, det ligger så måske derinde. Mit sportstøj. Og blev færdig med det. Nej, jeg tænkte på at tømme det er der, så hænger de jakker dem ikke færdig. Men det var mange af dem. Og min jakke falder til sådan hele tiden. Og så derfor den ikke skulle hænge der. Jeg blev ved med at falde ned altid. Hvor skal den ikke vil hænge der? Nej, det var den her. Så holder vi også. Lommelet i lommelaster deroppe. Holder den. Det er så den, hvad jeg går med. Ja, det er så en masse gamle, billige jakker så. Så de jakker, jeg går med nu. Og så kunne jeg jo have herinde, og så fjerne der. Flere lige dem ud på gulvet nu. Og så må jeg gå dem igennem, og må lige lægge mere. Lægger dem der. Hvad jeg skal holde dem og sådan noget.
dæk, kun jakker, der er også fleecetrøjer og ting og sager og sådan noget. Altså sådan en fleecetrøje er også sådan en, man kan også gå ned og handle, det gør også den her. Det er sådan en blå en, jeg gemmer, fordi der er lynlås i, tror jeg. Sådan en kan man også gå ned og handle i, cykle ned og handle om efteråret og så. Og sådan en, det er sådan en fleecetrøjejakke, 2X large med hættetrøje. Så det er noget, jeg har købt mange, mange år siden. Så jeg kunne starte med at hænge noget af det der op der. Så ved jeg ikke, må bare tage en stol eller sådan. Stille kameraet på. Det er så jakker, jeg går med lidt og beholder nu. Så hænger vi lige af dem ind der. Så det vil det give noget mening i hvert fald, synes jeg. Så vi lige henter en af gangen. Så er der to jakker, som jeg ikke kan passe, men jeg gerne vil beholde, så dem kan vi lige afsnit op. Men det kan jeg jo så putte inderst, kan jo hænge inderst, så det ikke bliver blandet på det. Det hænger mere jakker, så der er mere jakker her, så. Det skal jo sikkert hænge så op, og det kan jeg bare lige tage på 10 kilo, så kan jeg passe det her måske. Den er X-large, men jeg har også en large. Jeg har en large, helt ny Nike, som jeg selvfølgelig ikke kan passe nu. Så lad os tage en ting ad gangen. Min regnjakke. Så er der ikke flere bøjler, så må vi tage nogle bøjler på det der. Så er det sådan en habitjakke, jeg ved ikke hvad det er for nogen, men vi tager bare nogle bøjler der. Så er det to bøjler til det der. Dem op. Min røde arbejdsjak. Som er fint nok. Sådan er det, som min sommerjak. Min sommerjak. Ja, så der en må lige have en bøj mere.
klassebold, så den der bøjle. Regnjakke, den tynde, det er sådan noget, jeg kan bruge nuagtigt. Så den der reservejakke her. Sådan en eller anden, jeg ved ikke, hvad jeg har mærket nok til at hænge ind til min regnjakke-agtigt. Så med et eller andet har jeg til at tage på, når jeg skal ned. Kommer så nok ikke, måske ikke til at passe med at ruste. Regnjagt, det er det, man lige går rundt normalt. Regnjagt, den mærkelige jagt her. Sommerjagt, tre. Tre jakker der. Og så er det den jakke, jeg går med nu. Som er her, som falder ned på gulvet hele tiden. Så er der også en, der er hernede, ligger der en vinterjakke, som jeg gerne vil gemme, men jeg ikke kan passe. Så jeg ved ikke, om jeg skulle tage den op. Det er så min jakker samlet. Det kan godt være, at jeg skulle gøre, men det er ikke en, jeg kan ikke passe nu. Så det er sådan god, så er det 10 gange også, det er sådan en kæft og næste kilo. Så nu hænger den op på en bøjle. Så den der jeg ikke kan passe, fordi så er min jakke samlet. Og det er den her meget tyk IBM. IBM-jagt er gode, det er sådan 1-10 grader på, man kan så ikke passe nu. Så bruger jeg så at lukke. Jeg har lynet den op, nu skal jeg bruge tid på at lyne ned. Så taber mig til 15 kilo, kan jeg bruge den, og det er sådan en til 10, altså hvis der bliver 15 grader på os, kan jeg gøre den her. Så dem jeg ikke kan passe, vinterjagt jeg ikke kan passe. Det er sådan en, jeg er gået i til 15 grader frost og slikker. Sådan noget skal jeg også have. Det kan godt blive 10 grader frost i Danmark også. Så har vi sådan en tom pose nu. Vi smider. Så jeg tror, jeg vil have en pause. Den er også tom og sådan noget, fordi det er hele tiden jeg har nogle bevægelser, jeg skal stå og lave. Så jeg tror, der er nogle flæskesvær tilbage.